Hej folkens, her Ravn her, og velkommen tilbage til kaosfængslet. Eller, ja, lidt kaos er der nu. Mest fordi hele vores kontorfløj har været udsat for brand. Så det hele, det er jo bare, ja, helt udlagt. Jeg ved sgu ikke lige, det er svært, fordi der er helt mørkt, fordi samme ende som vores kontorfløj, ja, der er også der vores generator er, så det hele er helt forfærdeligt. Anyway, lad os prøve at se, om vi kan rydde op i alt det her. Jeg vil jo super gerne have, at den her den blev dismantled, og det er den også i gang med at blive. Jeg vil gerne have en generator mere. Nu skal vi have nogen til at reparere den her generator, så vi rent faktisk kan komme videre i teksten. Kom nu! Inden mine fanger begynder at blive så utilfredse, at de ligger og sover, gør de? Nej, det gør de ikke. Nogle af dem ligger og sover. Der er hverken vand eller strøm eller noget, så de bliver nok rimelig sure lige om lidt, hvis ikke snart vi får rodet båd på det her. Lad os prøve at sætte farten lidt op. Åh, der er en, der er ved at reparere den. Og der er en, der er ved at dismantle den der, så det er også fint. Bum. Lad os få en generator op at køre her. Bummelum. Og der skal altså være nok mellemrum imellem, fordi hvis ikke der er mellemrum imellem de to generatorer, så får de kabler imellem, så hvis de får kabler imellem, så begynder de altså at overhede hinanden. Jeg tror branden skyldes lidt, at ja, at jeg måske har presset den her generator lidt for meget og tændt den to gange eller tre gange, selvom den måske ikke lige var klar på, at det var en god idé. Det mister der ikke nogen fanger op i den her ende, som ligesom kunne udnytte, at at der var hul i væggen. Så lad os få lukket alle de her vægstumper af, og så lad os få kigget på strømmen. Det er utility, det var den jeg lige efter. Der var nogle kabler her, der var brændt over. Burde det ikke være nogle kabler der? Nej. Sådan set egentlig lige kører derhen. Måske ikke den der. Måske rejser jeg heller ikke den der. Og så bygge kabel på der. Og så lad os køre capacitor på. Jeg ved ikke, hvor mange jeg skal bruge, men lad os bare opgradere den fyldt. No! En gang nok penge. Hvad sker der? Jeg har også to missioner, som ikke er gennemført af en mærkelig årsag. Vi mister ikke nogen af vores ansatte dog. Nej. Godt. Ja. Ret nok. Så er der strøm på den ene side af bygningen. Og hvorfor er der ikke vand? Det kom der. Og det kom der. Hvorfor er der ikke... Og det kommer nu. Stille og roligt. Okay, så er der vand i hele bygningen nu. Og der er strøm på halvdelen af bygningen nu. Hvorfor er der strøm på hele den der? Der er noget af den der. Fordi de... du skal ikke flygte. Nå, det var et dårligt tidspunkt at grave dig igennem på, var basmand. Der stod lige en hundepatrulje. Så når man ikke så langt. Godt så. Ja, 106... Ja, undskyld. 612 penge. Fordi de går i stykker, de her, eller? Har jeg ikke bedt jer om at reparere de der huller i væggen? Åh jo, de er på vej. Tag det roligt. Tag det roligt. Det er det bedste på jorden. De må altså lige...
Med den der mærkelige lyd. More laundry baskets are needed. Okay. Koster 100 penge. Mere? Virkelig? Mere? Ej, okay, måske skulle vi lige lade dem bygge op. Godt, hvad det var derfor. Eller blive leveret. Er det måske de her, der siger... Det var det. Selvom den her kun har den ene halvdel af bygningen, så har den alligevel over halvdelen af forbruget. Så jeg håber... Den her ligesom kan... Switch on. Så kom der strøm på resten af bygningen. Så der er kun herover vi mangler. Sådan der. Kan den bære det? Ja, det kan den godt. Det kan den godt, og der kommer to mere. Så det går nok. Okay. Vi kan godt sætte farten lidt op igen. Hvorfor er der ikke noget strøm på jer hernede? Utility. Lad os bare køre op sådan. Så er der del mig der strøm alle steder. Det var fantastisk. Der er noget der lige har fået sved på panden. Nu har vi også lidt penge igen. Ikke at vi lige står og mangler at bruge noget lige nu. Lige få dækket de her tunneler til. Ja, der skal nok komme noget mad. Køkkenet er lidt bagud, fordi vi har... Burde jeg have flere kokke, har jeg set. Så der er nogen, der siger for mange kokke, for der er maden. Så. Hvad har jeg? 10 kokke? Jeg kan kun ansætte 3 med. Det må være det. Og de skal altså også... Det her køkken her skal levere til de to store kantiner. De skal levere mad til de to store kantiner, og de skal levere mad til de ansatte, og de skal levere mad til de tre familie grupperinger, skulle jeg sige, familiecelle grupperinger. To døde. Prøv at høre, kristendom, det går ud på at være næstekærlighed og alt det her. Hvorfor er det så, I slår hinanden ihjel i kapellet? Det kan godt være, at jeg har sat kristne og muslimer sammen i samme kapel, men altså robot ligesom, ikke? Men der er lidt uro på nu, fordi at folk er lidt sultne, tror jeg. Og vi er jo heldigvis nogle fanger i køkkenet til at hjælpe os. Prøv at se alt det mad, der bare ligger og flyder rundt omkring. Med at samle noget af det der op og lave til noget lækkert mad. Det gør de også, tror jeg. Ja, det kan være, de snakker lidt her. Måske skulle vi lige smide... Har jeg lidt penge nu? Det har jeg 6.000. Godt. Så lad os lige smide et par kameraer. Sådan der. Sådan der. Vi ser, hvad der sker.
Der er faktisk ret mange fanger, der modtager undervisning. Der sidder en fange i den stol der og slapper af en eller anden mærkelig årsag. Og de må også deltage i undervisningen, selvom de er... De er solitary, eller hvad? Siden hun havde håndjern på. Mystisk. Okay, hvad mangler vi egentlig? Jeg tror egentlig, vi er nået til det punkt, hvor vi har et af alle rum. Har vi ikke det? Vi mangler security room, men det har jeg ikke bygget, fordi at anbefalingerne lidt er, at man har sådan overvågning og dørkontrollen og sådan noget i staff roomet, fordi så teoretisk set kan personen, der sidder og arbejder på stationen, han kan bare læne sig tilbage og slappe af. Så skal de ikke bevæge sig fra et rum til et andet rum, så spild tid på det. Så er der næsten altid nogen, der kontrollerer. Så den har jeg ikke. Og jeg har ikke bygget et baderum, fordi alle cellerne har deres egen hvad hedder det, badfacilitet. Så det har heller ikke været nødvendigt. Og jeg har heller ikke noget. Jo, jeg har et common room, men det er mere fordi den eneste måde vi kan få de her sådan sådan du ved, man sidder der til gruppesamtaler omkring alkohol og vold og sådan nogle ting. Hi, my name is Brian. Hi, Brian. Fish are friends, not food. Finding Nemo. Sjovt tegnefilm. Jeg får helt lyst til at rette det der ud igen, fordi det ser dumt ud. Jeg er totalt ubeslutsom. I know. Bum. Sådan der. Okay, vi er også ved at have lidt penge igen. Hvad er det, de her rum mangler? Det ser ikke ud til at være helt glad, hvis vi lige sætter farten ned et øjeblik her. Det er kun de to rum der. Så lad os gøre sådan her for kat. Så hvad kan det være? Så tømmer vi det bare, og så sætter det ind igen. De har også lige lægge nogle nye gulvbrædder, mens de har alle tingene ude. Så det er før man slet ikke kan se, der har været brand. Kunne måske være smart lige... Metalgulv er måske ikke så smart i generatorrum. Sæt farten lidt op, måske. Et fancy gulv i... Jeg fik heller aldrig... Det er måske meget godt med det trægulv her. Lige rummet. Måske lidt fancy tiles her, ikke? Den der laundry, det er måske bare hvidt. Og jeg har ikke flere penge. Så er det lige meget. Så placerer jeg alle de her ting igen, hvilket virker totalt dumt, men jeg vil til siden ikke registrere de gamle ting. Og der går også noget galt her. Jeg tror mere, det var det, der gik galt. Nu har jeg fundet ud af, hvad der var. Det var gået galt 2 sekunder. Så skal jeg placere det her igen. Så en lænestol.
den der. Det er simpelthen de der... Hvad hedder det? En kontor? Det hedder... Office. Jeg tror simpelthen, at de der ild der har... Det har brændt opmærkningen over, hvilket er meget mærkeligt et eller andet sted. Sådan, så er de glade tilfreds. Nye bøbler og sådan noget. Hvorfor er der mad ud over det hele her? Så vi nu rev... Og den væg ned, skal jeg lige have fundet den rigtige. Det var den der. Sådan der. Og fjernet døren. Sådan der. Og hvis man så lavede... et indendørs lager. Bum. Og er der nogen, der er flygtet, eller er det bare nogen, der vil flygte? Scan toiletterne. Sådan der. Ja, der var et eller andet dygtig hund. Den duftede ligesom. Der var lidt der. Jeg ved ikke, hvorfor de der missioner ikke rigtig vil sluttes. Alkohol, det er en alkoholsnak, og behavioral treatment, det må være sådan, at styre sin vrede og sådan lidt. Den kan jeg ikke rigtig få gennemført af en eller anden mærkelig årsag. Så er der en, der hedder, få fire fanger til at bestå arbejdsværelset, eller hvad hedder det, værksteds sikkerhedskursus, så. Der er trods alt, der er vi nået 80%. Så den er snart færdig. Der mangler vi bare en. Jeg har to ansatte, som er fuldstændig udkørte. Som har brug for at slappe af. Godt så. Der er en ting, vi aldrig sådan rigtig har bevæget os ud i. Gang member. Det skulle også være... det kan jeg bare ikke lige huske, hvordan man ser. sådan tidligere politibetjent og sådan noget. Folk, som har behov for at være isoleret fra de almindelige fanger for at undgå at blive slået ihjel. Grunden til, at vi har ret mange, der dør hele tiden, er oftest fordi, at det er enten bandemedlemmer, som bare ikke kan lade være med at slå folk ihjel, eller en eller anden mærkelig årsag. Måske andre bandemedlemmer. Og så er der nogen, som er politibetjent og sådan noget. Jeg tror, de står op sådan med gul skrift. Gang member. Quick. Flawless. Der er også et eller andet med, man kan... Ja, kan jeg sgu ikke huske det. Det må jeg lige prøve at undersøge til næste gang, tænker jeg. Det kan også være meget sjovt. Eller sjovt. Interessant at prøve lige at arbejde lidt med. Se om ikke vi kan...
hjælpe nogle af de fanger, som måske vil blive slået ihjel ellers. Jeg troede bare, det var den her. Så den blå bande er sådan lidt i overtal. Heldigvis er det jo sådan en stik modsat ende af fængslet, ikke? Ender med at være på sammen. Og de har rent faktisk et mønster. Based. Informant. Give bum bum day. Jeg synes bare, jeg kan huske noget med, at man kunne... Sådan folk, der sidder i... I de her celler her. Solidary. At de sådan kunne hyres til at være... Sådan... Hvis det jeg skulle til at sige stik i det ret, drenge, det hedder det ikke. Men, se på... se på, hvad der kan... Hvad der rører sig i fængsel, og så rapporterer til mig. Snitches. Okay, jeg skulle sætte farten lidt op igen. Se om vi kunne få de der sidste missioner til rent faktisk at gå igennem. Alcohol group terapi. Var det group terapi? Alcohol gruppe terapi. Common room. Så det er den der. Så der. Behavior. Hvor har vi den henne? Så behavior. Den har vi også gang i, så. Så der bliver sat kurser op. Jeg ved ikke, om folk deltager. Det var så det næste. Behavior. Så der er en, der deltager. Så vi skal bare have den ene til at bestå. Men der er 6 i kø. Og der er 7, der har været igennem, men 0 af dem har bestået. Du må ikke være sur og tvære hele tiden. Nå, jeg bestod ikke. Ærgerligt. Oh. Hvor lever I? Enten så er de løbet deres vej, eller så... Eller også er de ikke. Dammit. Så slet ikke, der var nogen, der smuttede. Det kan også være, de blev fanget. Og lov til at håbe. Nu er jeg kun 99 fanger igen. Der er forsvundet 23, på magisk vis. Altså, der er nogen af dem, der bliver løsladt. Der kommer ikke nogen besked op, hvis der er nogen, der er løsladt. Det kan vi ikke se. Men jeg prøver at lade tiden køre lidt her. Vi laver bare en kort video, tror jeg. Tiden ser ud til godt at kunne være der til, så det er fint. Jeg tænker at lade tiden køre lidt inden næste episode. Fordi vi skal lige have de der 2 missioner overstået, så må vi prøve at tage nogle nye og nogle flere missioner. Så prøver jeg lige at kigge lidt ind på... på det der med, hvordan vi finder ud af, om folk har behov for ekstra beskyttelse, og hvordan det er, man ser det. Så skal vi have bygget et minifængsel med kantine og celler og alt muligt mærkeligt, som kun har adgang, eller hvor de her folk, der skal have beskyttelse, kun har adgang.
Men det bliver næste gang. Jeg håber, I kunne lide videoen. Og hvis I kunne, så giv den en tommelfinger op af. Og vis jeres support. Hvis I har nogle kommentarer, så efterlad dem nede i kommentarfeltet. Er I nye og lige tilfældigvis faldet over min kanal, så overvej, om ikke I kunne have lyst til at abonnere. Og det sidste, jeg bare ved, det er, at jeg ønsker jer en rigtig god dag. Have fun gaming.